Hvad? Her til sommer går det løs hos Fætter BR, hvor vi holder kæmpe legetøjsudsalg. Få for eksempel en X-Shot vandpistol til kun 199, eller få 2 spin-out vandpistoler til kun 99 kroner. Ses vi hos Fætter BR. En ny dag, et nyt tilbud. Nu er det King of the Day på Burger King. Et helt meal hver dag for kun 49 kroner. Gør som Danmarks bedste. Drop bekymringerne og mærk trygheden. Hos Telenor. Efter en sjov aften i byen, hjælper rigtige venner hinanden sikkert hjem. Alkohol er stadig en af de største dræbere i trafikken. Vær en god ven. Grib ind. Sleep Number CEO synger så behagelig. Jeg falder i søvn bare ved at tænke på den. Hvad sker der, når mennesker mødes, relationer opstår og gnister tændes? Hvad sker der, når vi prøver sammen, fejler sammen og lykkes sammen? Hvad sker der, når vi skaber noget, der gør en forskel for andre? På HTX skal du ikke kun forestille dig, hvad der sker.